Nu skal vi altså se chapter 5 sæson 2 traileren, og det ser altså sindssygt fedt ud. Altså græsk mytologi, der var en hånd, der stak op og tager lidt flere hænder. Det der vand, der skal man nok helst ikke ned i. Det vil jeg i hvert fald undgå. Der kommer en flyvende der. Og det der, det må være et nyt sted. Det ser sindssygt fedt ud. Og det ser ud til, at de her statuer, de er, ja, guld. Det kan jeg enormt godt lide. Og der er altså ballepadskinsene. Og han er også guld. Det må være Zeus ham der. Okay, det ser vanvittigt ud, det her. Jeg kan slet ikke være med at komme ind og tjekke ballepads ud. Så har vi altså et andet skin der. Og det er hende, vi så, der kom flyvende. Okay. Er det så de forskellige mythics måske? Det kunne det godt ligne. Lige trække over til sig. Slå lidt. Det ser så fedt ud. Har vi endnu en her. Og der er et andet skin. Det må være et nyt våben, det der. Der har vi endnu et skin fra battlepasset. Det ser ud til, det der, det er et nyt våben. Wow. Nu har vi godt nok højt. Og der har vi endnu et mythic item. Altså, alt det her nye her og græsk mytologi, det ser kanon fedt ud. Og der har vi altså, ja, det er altså syv sammen der. Og det er guldskinner fra battlepasset. Det ser kanon fedt ud, og de der kanyler, han kaster. Det ser også rimelig god ud, når der ligner, der gør rigtig meget damage. Så det bliver så fedt at komme ind og tjekke ballepass ud, og hvilke emotes og alt sådan noget, vi får. Men inden vi køber ballepasset, skal vi huske først at gå ind i item shop, og så husk at skrive kode GOLDENJAY, hvis du skal have ballepasset. Så støtter jeg nemlig mig, så mange tak til alle, der bruger den hashtag reklame for min kode. Nu skal vi altså se på alt det, man låser op for i ballepasset. Der har vi den første side her. Der får man de her pickaxe'er, som er sorte og blå. Så der er emoticon. Ja, så har vi et wrap her, hvor det er guld, blåt og sort. Det ser også meget fedt ud. Så der er V-Bucks, det kan vi meget godt lide. Så har vi den første glider her, hvor man så står oven på motorcyklen. Altså, fedt lavet indtil videre. Og backbling der, ja, som så passer til de andre ting. Og så har vi den første emote, der hedder Shadebox. Lukker alle dem der ind til sig. Og lukker igen. Og så er det første skin, der jeg har med, at man låser op for. Ser farligt ud i skin, videre til side 2. Og der har vi at de her pickaxe-sæt og få en style til dem, hvor det er guld og blåt. Og flere V-Bucks kan jeg meget godt lide. Og den der style der, hvor det er guld og blåt, ligesom til backbling der. Det kan jeg meget bedre lide end den første side. Ja, det ser sindssygt fedt ud. Og her der er han altså guld og blå. Videre til side 3. Har vi en emoticon, der tæller ned. 3, 2, 1. Og så tager han et billede. Så er der en coin trail. Så har vi et til wrap. Guld wrap. Altså indtil videre har der været noget guld på alle sider. Og så er der guld pickaxe her. Ja. Så har vi endnu skin, der er altså hende, jeg vil låse op for, som er guld og jeg ved. Ser sindssygt fedt ud. Altså indtil videre er det her paddle pass mega fedt. Så er der en style her til backbling, hvor det er en pink version. Så er der et spray. Så har vi style til pickaxen, hvor det også bliver pink. Så er der en glider her, hvor det er sådan et pink surfboard-agtigt. Og så er der en emote her, hvor man sidder på den gynge, som så bliver holdt af skyen. Det er altså ret fedt ud i forhold til, hvis det der reb, der de bare skulle gå op i luften. Så er der en style til en, hvor hun også bare er helt pink. Så er der altså videre til at sidde 5 nu. Og der har vi et til rap. Det er det der jelly der. Og så er det igen, der er guld. Det er så sindssygt fedt. Så er der emoticon her, hvor der lige bliver vinket lidt. Og backblinge. Ja, den er da meget sød. Så har vi PX her, hvor det drøber med det der jelly der. Så har vi skinnet. Og det er altså det sjove skin i det her battle pass her. Fordi foran, at de laver altid sådan et sjovt skin i hvert battle pass. Og videre til side 6 har vi en til rap her, hvor det er sådan animeret, og så er det lilla, så er der flere V-Bucks, og så har vi en til emote. Blæser i hornet, og lige banker på det sådan, så den kan kravle ud, og så lige blæser en til gangen. Så lyder det meget bedre. Ja, og så har vi en style, så skal den sætte ud til. Lad os se. Der har jeg en noise pink, altså vil sige pink og guld og blå. De farver, de går rigtig meget igen. Så har vi side 7 nu, og der er flere V-Bucks, og GG emoticon, så er der backblinge. Den er sådan lidt guld med den. Det er lidt afbladet, men meget fedt med de der stanger der. Og så er der pickaxes her, en til hver hånd. Og så har vi det næste outfit. Altså helt her med låse op, hvor der har slanger i håret. Jeg elsker det her ballpass så meget. Videre til side 8, der har vi altså en til emote. Sådan en robotslange, der kommer op. Ser altså ikke særlig ret ud. Så har vi et til wrap, og det er igen guld, blåt og sort. Så er der flere V-Bucks. Og vi har pickaxes, der har fået en style til dem. Så er der et outfit her. En style til en, hvor hun ser en lille smule anderledes ud. Og fået en anden dragt på og anden farve over. Så har vi altså side 9 nu. Og det er Zeus, og det skin, det kan jeg mega godt lide. Det er nok mit favoritskin. Og den her control her, den ser også rimelig fed ud. Hvor det er lyn, der sådan jeg rammer hænderne og fødderne. Og en emoticon, hvor der er en, der får stået. Så har vi backbling her. Ja, guld og blå. Så er der en guitar her, Fortnite Festival, så den kan man nok bruge ind i det der musikmode der. Og så er der den her glider her,
Der tror jeg, man står ovenpå på lynet der. Det er så også mega fedt lavet. Og så har vi Zeus her, hvor den har guldarmer på. Og det ser mega fedt ud, blandet med det der lyn der. Det er helt klart mit favoritskin. Ned til side 10. Så har vi flere V-Bucks. Så der er en til emote, hvor man kan bruge det der lyn der. Det ser altså virkelig fedt ud. Og et til rap, lad os se engang. Der er igen guld på, guld og sort. Det ser kanon fedt ud. Så der er pickaxe der. Igen en til hver hånd. Hvor der er bone blade, hedder de. Flere V-Bucks. Og så er der en style til ham. Der vil jeg nok sige, at jeg bedre kunne lide den allerførste outfit, vi så af ham. Og videre til side 11 nu. Der har vi en loading screen. Der er spray her. Ja. Så har vi pickaxe. Der har vi så også set ud til det her. Igen til Fortnite Festival, man kan bruge det. Og backbling. Og en team mode. Skyder en bur op. Og så bare danser, mens det regner ned med det der glimmer der. Den er faktisk ret fed. Så der er et outfit her. Det er sådan galaxy-agtigt. Ser virkelig fedt ud sådan i håret på maven. Videre til side 12 nu. Der har vi igen noget, man kan bruge til Fortnite Festival og Battle Royale. Det er en style til den. Så er der banner-ikon. Ikke så spændende. Så er der igen en style til den der PX her. Jeg kan helt klart bedre lide de her styles her. Og så har vi en glider. Det ser også ret fedt ud. Så er det en kæmpe bue der. Og flere V-Bucks. Så der er style til en, hvor hun er en lavagt i stedet for sådan en galaxy. Okay. Ned til side 13 har vi en til loading screen. Så har vi flere V-Bucks. Så er der igen noget, man kan bruge til Fortnite Festival og til Battle Royale. Og så er der pickaxe der. Det ser faktisk meget fedt ud. Så er det en kæmpe nøgle. Og lad os se rappet her. Der er igen guld på. Det er så fedt med alt det guld. Så har vi endnu et outfit her. Den ser altså bare cool ud. Videre til side 14, som er den sidste side i de normale ballpals rewards. Men efter det, så er der så også bonus rewards, vi også skal se på. Og der har vi en backbling her. Og den slange, der holder de der nøgler der. Så har vi en glider her. Okay. Altså, står man så om bag på den der vogn der? Det tror jeg, man gør. Så i V-Bucks. Og så er det allersidste skin. Altså, den her Bidland emote her. Hvor han så forvandler sig op, eller får sådan en kappe på. Det var altså de første 14 sider i ballpasset. Og nu skal jeg så se på alle de bonus ting, man kan så for. Fordi der er meget mere nu. Så hvis du går ind i bonus rewards her, så har vi en glider. Og det er den, der vi så fra tidligere. Bare hvor den er gul og hvid. Så er vi V-Bucks. Og en style til det her backbling her. Ja, så har vi til ham her. Hvor den bliver sådan helt cool i det. Så lad os bare videre til side 2 nu. Her er der en style til pickaxen. Og det der siger lidt af det her former sig til noget andet. Så har vi Magma Rape hedder det her. Ja, rap her. Ja, videre til contrailen. Det ser ud til, det er sådan en pil, der falder ned. Så har vi flere V-Bucks. Og jeg er ret sikker på, at man tjener alle V-Bucks hjem igen, når man kører ballpasset. Og den her style her til Zeus, den ser så sindssygt fed ud. Og det er guld og hvidt. Videre til side 3. Der er der endnu en rap her. Det ser meget fedt ud med det der galaxy der. Så er der endnu flere V-Bucks. Og style til backbling her. Hvor det igen det er guld. Så er der style til hende her. Hvor det sådan er igen det der galaxy-agtige på maven og håret og armene. Ned til side 4 nu. Style til hesten der. Og jeg er ret sikker på, at man står med bagved. Så har vi en til hvad? Det er mikrofon, det her. Okay. Der er endnu flere V-Bucks. Og så er der en til style til ham her, som man så på de sidste sider lige før. Hvor den sådan er lilla. Så altså er ret fedt ud. Og side 5, hvad har vi der? Der kan vi ikke se noget. Så skal vi tilbage igen og ind i Crazy Rewards. Og der har vi en glider her, som vi så tidligere. Det er igen, det er altså det ekstra style til alle sammen. Så har vi et patterikon her. Så er der endnu et rap her. Hvor det er guld og hvidt. Ser også mega fedt ud. Så der er style her til ham her. Hvor er lava. Det er så sindssygt fedt ballpass. Og de næste sider kan man altså ikke se. Så er der tilbage igen. Og så er det hemmelig skin for det her ballpass her. Det er altså hende her. Så det var altså til efter 5 sæson 2 ballpass. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad du synes om det. Jeg synes, det er mega fedt, specielt med alle de guldting, som jeg får, når de har tilføjet. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.